Hej Corfitz, tillykke med fødselsdagen. Ja, rigtig meget tillykke. Tillykke med de 20, det er fandme stort. Så følger du jo rundt igen Ja. for anden år. Nå. Nej. For anden gang. Man bliver sgu da ikke 20 to gange, vel? Nej. Nej, okay. Au. Undskyld. Okay. Okay. Ja, tillykke. Vi håber, du har en fed dag. Har haft, og som du kan se, så skinner solen. Ufatteligt. Utroligt. Men ej, selvfølgelig gør den det, fordi du er jo for fucking dejlig. Altså, selvfølgelig skulle den skinne, ikke? Hold da kæft. Nå, men vi håber, du kunne lide vores gave fra i lørdags. Det var bare ærgerligt, du var nødt at falde i søvn, før vi nåede at give dig den. Ja, det var lidt noget pis. Ja, men håber, at du kunne bruge den, som jeg tror, du kunne. Ja, jeg tror, du er meget glad for den, og jeg håber, du kan lide brevet. Mig, der har skrevet det, faktisk. Det er min skrift. Vi har en ven, der gerne vil sige tillykke til dig. Vi har en lille... Det er Rollo. Han siger tillykke til dig. Tillykke. Han er meget, meget sød. Rollo, goddag. Rollo, kan du sige tillykke til Corfitz? Nej, han er vist lidt for hyper. Ja, altid hyper den hund der. Det er så vildt, ikke? Ikke at få det. Ja. Og det var simpelthen Corfitz-dansen, der lige kommer med der. Yay. Rollo, kan du do the Corfitz dance? Prøv at tage her, så kan jeg vise min... Oh ja. Au! No. Og så tager vi en løbetur. Det er simpelthen Rollo. Jeg vil lige sige til dig, mester, det er faktisk koldt her i vinden. Jeg prøver at lave et hjerte. Det går ikke så godt, fordi der står et regn. Ja, og Mølle, hun er hyper. Nej, jeg laver et hjerte. But fuck it. Ja, du må gerne tage dit kamera igen. Jeg kan ikke finde ud af at styre det, vel? Men 1000 millioner gange tillykke med fødselsdagen. Og Ja. vi håber, du kunne lide fødselsdagssangen fra i lørdags. I Vejle. Ja, og vi håber, at du er blevet rask, fordi det er lidt nederen at være syg på sin fødselsdag. Ja, den der, ikke? Så er der også andre, der er blevet halvsyge. Bare på grund af dig. Ej, sorry, du skal ikke have skylden. Det var kun fordi, vi rendte rundt i regnvejret. Siger vi lige. I t-shirts. Det var faktisk lidt koldt. Det var lidt koldt. Men have en god nat, morgen. Druktur. Der er en skov. Meget spændende. Og en hund. Det er Rollo. Nej, men han ligger fint inde. Ja. Han er fotomodel. Nå. Når jeg videre med emnet, ikke? Tillykke med fødselsdagen. Vi håber, du har fået nogle fucking fede gaver, altså. Det vil være lidt nederen, når man... Nej, lige meget. What? Ikke noget. Ja, videre. Tillykke med fødselsdagen. Du er så højt elsket fra os. Hils alle... Nej, lad være med det. Det vil nok tage rimelig lang tid. Ja. Men alligevel, hyg dig. Ha' det sjovt. Og bliv rask, ikke? Love. Og så ses vi i Slagelse. Slagelse. Ja, Slagelse, Slagelse. Love, peace and happy birthday. Birthday.